det er på tide. Nu behøver jeg ikke selv at åbne døren. Skal man den vej, eller... Nej, måske ikke sådan en god idé. Måske skal jeg bare... Ej, jeg ved det sgu ikke. Nej! Endelig tid til at slappe lidt af. Endelig en afslappende dag her i weekenden. Hey, hvad fanden er du? Hey, hvad laver du? Hvad har du gang i? Hvorfor? Hey, kom tilbage! Endelig hjem og få et dejligt bad. Dejligt varmt bad efter at have været i den beskidte mine. Tager lige hjelmen af. Ja, så venter vi bare på vandet kommer. Det bliver rigtig dejligt, når et dejligt varmt bad. Det der, det ser vist alt for varmt ud.